Nikolaj, så tror jeg, at jeg vil overlade ordet til dig. Ja, mange tak, Michael. Jamen, tak for ordet. Vi er en lille korrektion. Det er jo Nikolaj Hoff her, CEO, men det er også Jes Vengård, som er vores CFO. Og det er jeg rigtig glad for, fordi det er vores årsregnskab og lidt detaljer omkring det. Agendaen har vi sat op med fire punkter. Tre af dem har vi forberedt, og det er lidt, jeg starter med højdepunkter fra 2022. Så går Jes lidt mere i detaljer med regnskabet for 2022, og så taler vi lidt omkring 2023 og hvordan vi ser udsigterne der. Og så endelig er der mulighed for en række spørgsmål, og jeg ved også, der er blevet sendt nogle på forhånd. Så. Men lad os kaste os ud i det. Og hvis vi tager de højdepunkter, der er for året, helt overordnet, jamen vi nåede en omsætning på 72,4 millioner euro. Det var en vækst på små 56%, og altså et beløb omkring 540 millioner danske kroner. Vi havde et resultat før rente og afskrivninger på 49,3 millioner euro, svarende til ca. 367 millioner danske. Det var en vækst på 53%. Og endelig kigger man på resultat før skat, så nåede vi 11,3 millioner euro, eller 84 millioner danske kroner, og også en kraftig vækst. Og det, der er hovedlinjerne for hele året, det er selvfølgelig en vækst på alle områder. Og også kigger man på lidt mere operationelle højdepunkter, jamen så er der vores udviklingsportefølje. Vi startede med lige over 1000 megawatt i pipeline, og sluttede året på 1,8 gigawatt, og det svarer til ca. 74% vækst. Så vi brugte også mange kræfter på at finde nye projekter. Operationelt, det gik det faktisk lidt langsomt, kan man sige. Det vidste vi godt. Vi har færdigbygget et projekt i løbet af året, så vi steg fra 326 til 359 megawatt i drift. Til gengæld, så kigger man på strømproduktionen, så voksede den med over 70%, og det kommer Jes lidt ind på, men der er selvfølgelig noget med nogle parker, der er med fuldt over osv. osv. Men kraftig vækst på hele den operationelle front også. Kigger vi lidt på vores organisation, jamen så er det jo, når man ser sådan en kraftig vækst, så er det første spørgsmål, har man organisationen til at drive den vækst også fremadrettet. Og vi startede året med omkring 47 medarbejdere, og i dag er vi over 75, og der er faktisk, nu står der over det, fordi at der starter en hel del i denne sidste og i næste måned, fordi at der, hvor vi er, det er, at vi bliver nødt til at bygge en lidt stærkere organisation til at håndtere den vækst, der ligger foran os. Vi har af den grund også ansat en Chief People Officer, som starter 1. maj, og hun bliver en del af ledelsen. Og derfor føler vi også, at der er rigtig godt fokus på hele vores organisationsudvikling. Og kigger man på, hvad er målet? Jamen, vi skal gerne skalere en organisation, som kan bygge ca. 1-1,5 gigawatt ny kapacitet om året. Så det er klart, at der er behov for, at vi får styrket organisationen på, i alle led. Ser man på vores udviklingsportefølje, jeg nævnte, den startede lige over 1000 megawatt. Ultimo 21, og der hvor vi har bygget på i løbet af året, det er Sverige. Vi overtog en portefølje, eller købte en portefølje på 251 megawatt, bestående af flere forskellige projekter. Det var vores introduktion til et nyt marked. Så havde vi Italien, hvor vi udbyggede vores pipeline yderligere. Danmark og Tyskland fik vi også nye projekter i. Og endelig i Litauen tog vi et stort skridt med 360 megawatt nye projekter. Jeg kommer ind på det lidt senere, men vi er faktisk allerede gået i gang med at bygge i Litauen. Grækenland øgede vi vores portefølje med 100 megawatt, og så havde vi lidt små justeringer. Blandt andet så byggede vi jo de 33 megawatt i Danmark, som gjorde, at portefølje faldt lidt der. Og så havde vi justeringer i nogle projekter. Sådan er det, når man udvikler projekter, så nogle gange så bliver kapaciteten reguleret op eller ned, og der har været lidt nedregulering i kapaciteten, men i nogle enkelte projekter, vi sluttede på 1,8 gigawatt som sagt. Så en rigtig god vækst her, og også en rigtig god spredning på mange forskellige markeder.
Og hvis man kigger på vores arbejde med væksten og med at finansiere den her vækst, så gætter jeg på, at der også kommer lidt spørgsmål omkring det. Men vi har jo dialog med nogle kapitalpartnere om at skaffe kapital til at bygge alle de projekter, vi har i pipeline. Og der, jeg kommer ikke til at afsløre, hvor vi ender henne i dag, det kan jeg godt sige med det samme, men det vi kigger på, det er at lave en løsning, der giver bedst mulig shareholder value. Og det er egentlig det, der gennemsyrer det meste af det, vi laver, det er, at vi gerne vil lave shareholder value. Og det kommer jeg også lidt tilbage til på nogle af de spørgsmål, der kommer. Og endelig, så er vi faktisk klar til en eventuel børsnotering, hvis vi mener, at og aktionærerne mener, at det er den rigtige løsning. Så der har vi arbejdet og blevet meget stærkere, og hele den her Cornerstone Investor-proces, som vi har arbejdet på igennem det sidste år, har egentlig gjort, at vi har lavet due diligence på alle ledere af forretningen. Hele på finansområdet har jo arbejdet med due diligence af alle selskaber. Ja. Vi kan sige, at det er både på den finansielle side, skattemæssige side, og vi også lidt igennem på den juridiske side, har vi også været igennem det hele ende med en suksesbil i en forberedelse af processen her, som en del af Cornerstone-processen. Ja, det har gjort, at vi egentlig har taget et kæmpe skridt på det her område. Ja. Så, men det er jo sådan lige en intro omkring highlights, og så synes jeg, Jes, hvis du... Jeg vil lige kigge lidt ind i vores performance for 2022, og så starte med vores produktion. Som Nikolaj var inde på, så er vi stedet med 72,4% i vores produktion af gigawatt fra 236 gigawatt i 2021 til 407 gigawatt i 2022. Og vi har holdt en høj oppetid, havde en høj oppetid i 21 og har en høj oppetid i 22, og det er vi rigtig stolte af, fordi det påvirker resultatet positivt, at vi kan holde vores parker operationelle så stor en del af året. Vi har produceret strøm til 112.000 husstande, og det er selvfølgelig også meget flot. Så skal vi kigge lidt mere ind i selve væksten, så er den jo, kommer den jo fra de parker, som hvad kan man sige, der er taget i brug i 22. Og så de parker, som vi havde anskaffet i 2021, i løbet af 2021, som så har haft fuld effekt i 2022. Det drejer sig om parker i Polen og i Portugal, samt så den park, vi har taget i brug her i Danmark her sent på året. Så det er sådan overskriften på, hvordan produktionen har udviklet sig. Kigger vi så på omsætningen, så vil man jo kunne se, at den er steget fra 46,5 millioner euro til 72,4 millioner euro, en vækst på 76%. Og vi skal nok lige komme ind på, hvordan den sammensætter sig lidt senere. Men skal vi kigge på, hvordan den så sammensætter sig i en fordeling mellem den del af omsætningen, der er på fast pris, og den del af omsætningen, som er på variabel pris, så vil man se, at det er både den faste element og det variable element, der er steget. At det variable element nu i 2022 ligger på 36%, det er lidt over det i målsætninger, vi har, men da det er den her enormt positive prisudvikling, der har været i 22, der ligesom har gjort udslaget til, at vi kommer over det 30, så er det jo svært at være ked af det. Så. Yes, jeg ved ikke, jeg synes, I kigger i regnskabet, der I har ikke indikeret, hvordan det ser ud for 2023. Jeg ved ikke, om I har et tal på det, eller det måske stadigvæk er lidt flydende. Vi har jo baseret vores forventninger til 23 på nogle tal, som vi kommer ind på lidt senere. Okay, perfekt. Skulle man prøve at kigge på, hvordan omsætningsvæksten så hænger sammensat af hensyn til kapacitet eller produktion og priser, så vil man se, at ca. 35% af omsætningsvæksten, den kommer fra tilført kapacitet, altså øget produktion af strøm. Og 65% af omsætningsvæksten, den kommer så fra de højere elpriser, som har været realiseret i 22, sammenholdt med 2021. Og som sagt, en samlet vækst på 56% i omsætningen, hvilket er meget flot. Kigger vi så længere ned og tabgørelsen, så ser på vores resultat før rente, afskrivning og skat, så kan vi se, at der er en vækst på 53% fra de 32,2 millioner euro til de 49,3 millioner. Og det skyldes jo i høj grad den vækst, vi har realiseret i omsætningen. Og så kan man så sige, at vi har investeret i, i,
i personale til at understøtte den fremtidige vækst, som Nicolaj var inde på, og det har selvfølgelig betydet, at vi har højere personaleomkostninger, men vi har så fastholdt vores EBITDA-margen på det samme niveau, som vi havde i 2021. Kigger vi længere ned i resultatopgørelsen og tager resultat før skat, så har vi jo igen effekten af en højere omsætning, som er væsentlig for, at vi kan vokse fra 2,5 til 11,3 millioner euro. Der er modsatrettet jo nogle øget afskrivning, som følger af, at vi har flere aktiver i drift. Og så har vi jo lånt nogle flere penge til at finansiere vores byggeprojekter, og det giver nogle flere renter. Så det er ligesom det, der er, hvad kan man sige, kommer til udtryk i vores resultat for skatteudvikling i forhold til sidste år. Vi har i år realiseret en høj skatteprocent på 45,7% og 45,2%, og den tilskrives primært, at vi har nogle ujævnheder i vores skattesatser på tværs af de lande, vi opererer, hvor vi så har set, at de lande, hvor vi har den højeste resultat før skat, det er så også de lande, hvor vi betaler den højeste skattesats. Den spænder sådan set fra 9% i Polen til omkring 30% i andre lande. Det har påvirket skatten negativt, kan man sige sådan. Og så har vi jo så derudover haft foretaget en meget konservativ vurdering af vores skatteaktiv, det vil sige, de skattemæssige underskud, vi har, der kan anvendes i fremtiden, dem har vi foretaget en konservativ vurdering af, hvorvidt de bliver udnyttet. Så det påvirker også skatteprocenten. Og så, som du snakker om, Michael, så prøv at kigge lidt ind i vores forventninger til det kommende år. Og vi har jo, hvad kan man sige, afspejlet vores forventninger som ranges. Hvad kan man sige, vores forventninger til omsætning ligger jo så et niveau mellem 65 og 85 millioner euro. Og på EBITDA-niveau, der ligger vi på mellem 45 og 60 millioner euro. Og det, vi har lagt til grund for de forudsætninger, eller for de forventninger, det er jo, at vi tager udgangspunkt i de solparker, vi har i drift i 2023, eller på nuværende tidspunkt. Det vil sige, at vi heller ikke indregnet en eventuel effekt af frasalg af solparker, hvad vi måtte sælge i løbet af 2023, ikke indregnet. Så det er ren drift, vi har målt her. Og vi har indarbejdet nogle gradvist aftagende elpriser. Det har vi jo, fordi det er det, vi ser i de markedsprisrapporter, vi ser, at priserne de er faldende. Så det har vi selvfølgelig indarbejdet. Derudover så har vi lagt til grund, at der ikke sker ændringer i den regulering, som vi har underlagt i de lande, vi opererer. Så det er de væsentligste forudsætninger for den udmelding, vi har givet omkring vores forventninger til 23. Så. Og så vil jeg sådan set lade dig tage videre om 23, Nicolaj. Ja, lige præcis. Ja, fordi man kan sige, at overskriften her, det er jo, at 2023, det bliver et år, hvor vi kommer til at bygge en masse kapacitet, men vi får ikke den store effekt på resultatopgørelsen. Fordi hvis man kigger på omsætningen i EBITDA, var der jo ret stort vækst fra 21 til 22, men vi kan allerede nu sige, at i 2023 bliver der ikke nogen stor vækst. Og det er jo ikke fordi, der ikke sker noget, men det er simpelthen fordi, at vi bruger kræfterne på at bygge en masse solparker, der bliver tilsluttet enten sidst på året, eller først i 2024. Så det vil sige, at vi får ikke den store effekt på vores resultatopgør balance. Ja, balance kommer der jo lidt, fordi der bliver investeret penge i det. Men vi har ikke den store effekt på resultatopgørelsen i løbet af 2023. Vi får faktisk kun tilført en solpark i drift, som forventeligt går i drift medieåret i Danmark, i Højby uden for Odense. Og det giver ikke nogen stor effekt på hverken omsætning i EBITDA. Og det her interval, vi ser, det er jo også et interval, der afspejler, at elpriserne har vi et variabelt element, som man jo ikke kan være så sikker på. Kigger vi på de byggerier, vi sætter i gang og allerede har sat i gang, jamen i 2022, der satte vi 65 megawatt, og kigger man på 2023, jamen så er det et tal, der hedder 243. Så det er væsentligt flere, fire gange så mange megawatt peak, vi i gang sætter i 2023, som vi gjorde i 2022. Projekterne, jamen de er stadigvæk godt geografisk spredt. Kigger man over til venstre, så kan man se, at der er 50 megawatt i Spanien, der er 43 i Italien, Litauen 80 megawatt, Sverige 20 megawatt, og i Tyskland er der 50 megawatt, vi i gang sætter. Som er vores forventning.
Endelig, så ja, vi skal lige have den her organisation til at kunne bygge 4 gange så meget som det, vi ser her i hvert fald, så op på 1 gigawatt om året. Kigger man på vores ambitioner i årsregnskabet, så har vi også afsløret, at vi sætter et mål, at vi har en operationel portefølje på 2 gigawatt ultimo 25. Ambitiøst mål, vi tror, det er realistisk. Her skal det siges, at i det omfang, vi frasælger 50% af nogle aktiver, jamen så er det her inklusiv de frasolgte dele. Så det er det, vi har ansvaret for at drive. Det svarer til en årlig vækst på ca. 77% frem til 25. Og endelig en udviklingsportefølje, som i dag er på 1,8 gigawatt. Vores forventning og mål er, at den gerne skulle være på 4 gigawatt, når vi går ud af 2025. Så det er også en kraftig vækst. 29% helt præcis om året. Hvis vi ellers kigger på sådan 4 highlights, så kan man sige, at jamen, vi har stærke resultater i 2022. God vækst, omsætning og indtjening. Vi har løftet vores mål for både drift og udviklingsportefølje i forhold til tidligere. Vi har også lagt et år til på væksten, kan man sige, med vores forventninger. Endelig i 2023, så kommer vi til at styrke organisationen. Vi forventer, at vi går ud af året med 100, måske 110 medarbejdere på det niveau. Så det er jo en kraftig vækst. Endelig så fortsætter vi arbejdet med at sikre, at vi også kan finansiere den her vækst og alle de her byggerier. Så det er selvfølgelig et af vores hovedfokusområder. Og så vidt var egentlig vores præsentation, den vi har forberedt, så yes. Er det vores spørgsmål. Ja. Jamen, lad os hoppe over til spørgsmålene, og I, som du selv nævnte, I ved jo godt, hvad I kommer til at svare på generelt sammen, men der er også et sted her, ikke? Altså, du ved, I har suspenderet jeres aktiekurs, og det er jo for mange investorer en måde at følge med i, kan du ligesom sige, den indtjeningsudvikling, der ligesom skabes i jeres selskab. Så, og I har jo gjort det på grund af at I snakker med de her potentielle cornerstone-investorer, og dermed føler, at det vil være et forstyrrende billede. Men der har været et par spørgsmål her, før I ventede lidt for lange, til vi kan smide dem ind. Men spørger om, bør I ikke, kan I overveje at genindføre aktiekurserne, du ved, før I er færdige med at tale med en cornerstone-investor? Og nogle af begrundelserne er sådan lidt, at den cornerstone investorerne kan jo også følge den gamle beregningsmetode, så du ved, er der nogen grund til måske at have ikke, du kan sige, aktiekurserne, du ved, opdateret løbende? Ja, jamen altså, og det er jo et super godt spørgsmål. Vi ved jo også, at vores aktionærer har jo igennem alle årene fulgt vores aktiekurs tæt, og det kan jeg godt forstå. Men det er jo også sådan, så vi opererer jo egentlig meget som om vi er børsnoteret, selvom vi ikke er det. Og det betyder jo også, at ligesom hvis vi var på børsen, når man forhandler med en potentiel investor slash køber, der skal købe nogle aktier, jamen så kan man ikke have en aktiekurs, man angiver løbende. Det er simpelthen forstyrrende for hele den proces. Så det kan sige, det er den ene del, og derfor kommer vi heller ikke til at lave en aktiekurs, så længe vi forhandler med en cornerstone investor. Så det er den ene ting. Den anden ting, og den der har vi ikke lagt os fast endnu i forhold til at genberegne aktiekurs. Vi har jo diskuteret det her med aktiekurs meget med vores rådgiver, og hvis vi gerne vil lave en børsnotering i løbet af 1 til 2 år, så er det en stærk anbefaling for mange rådgiver, at man i en lang periode inden en børsnotering ikke laver en aktiekurs. Fordi at man alternativt ikke kan få løsrevet sig fra den beregningsmetode, man selv har brugt. Så derfor så vil det være ganske vanskeligt at lave den shareholder value, der kan være i en eventuelt pick-up på aktiekursen, af at man realiserer de her kraftige vækstmål, vi har. Så det vil være lidt at skyde sig selv i foden, får vi at vide. Men vi har ikke lagt os fast, men det er klart, at vi lytter selvfølgelig også til de rådgiver.
Så I vil gerne give det, at man får et mere likvidt aktiv. Det plejer som regel at skal løfte en pris lidt, og det er det, som jeg tror, rådgiverne måske indikerer, at man kan blive forstyrret af. Yes. Ja, ja, faktisk. Men jeg skal også understrege, at vi har ikke taget en beslutning om, at vi ikke vil lave en aktiekurs igen, fordi at vi ved også, at vi har en masse aktionærer, der lægger vægt på det. Men det er klart, at vi prøver at se med shareholder value øjne på det her. Hvad er det, der er bedst? Altså, vi er jo også selv aktionærer, så man kan sige, vi har præcis samme interesser som alle, der sidder ombord. Ja. Jamen, det er nok ikke, jeg ved, på jeres generalforsamling, der får I nok også spørgsmålene, så yes, jamen. Der forbereder vi også lidt mere. Ja. Og så kan jeg også se, at der er kommet ud fra, hvor meget omsætning i 2023 kommer fra fastprisaftale. Jeg ved ikke helt, om I indikerede det som en del af jeres guidance der. Ja, men vi har de tal, der ligger til grund for det, der har vi en forventning om, at vi lander på omkring 65%, som er fast pris og omsætning. Ja. Ja, så det er nogenlunde det samme. Det er sådan nogenlunde som er omkring uændring, ja. Ja. Og skal man bytte en kommentar til, så er det også noget med at gøre, hvor hurtigt kan vi lave PPA, og nogle af de nye projekter, der kommer ind, som kan påvirke os. Så kan det godt være, at den så stiger på den samme omsætning senere. Ja. Men på 23, den er blevet med 65. Så der er spørgsmål. Har I finansieret hele udbygningen i 2023? I skal jo bygge en del parker og en del megawatt. Så er finansieringen på plads til det? Vi har, kan man godt sige, jo term sheets på at finansiere det, men det er klart, at når vi sidder i en kommerstående investorproces, så er det jo en af de ting, som vi vil gerne sørge for at få den bedst mulige finansiering af vores pipeline. Og vi har flere forskellige alternative muligheder. Og vi har ikke skrevet nogen af dem under endnu. Og vi sidder stadig og forhandler, og vi har en forventning om, at Baxan skal gå 8-9 uger, før vi har en løsning. Men det er også tids nok til, at vi kan trykke på de knapper, vi skal, for at kunne have kapitalen klar. Så står der altså et spørgsmål her. I har øget jeres 2025 ambitioner. Sker det på baggrund af forventede finansieringsmuligheder for Cornerstones, eller ligger der andet bagved? Altså, du ved, en stor del af øvelsen for jeres vækst, det er jo, I skal selvfølgelig have fundet mulighederne, men I skal også have finansieret det. Så der er lidt et spørgsmål om, hvorfor I, sådan, man kan sige, øger jeres ambitionsniveau en smule i årsregnskabet her. Ja, man kan sige, at vi har selvfølgelig gennemgået fuldstændig den likviditet, der er nødvendig for at realisere det her. Og sådan som vi vurderer det, så kan vi godt realisere den vækst med de muligheder, der er. Men det er også rigtigt, at vi har ikke finansieret alle projekter på nuværende tidspunkt. Og det giver heller ikke mening, sådan set. Det giver ikke mening før, at når man siger, nu sætter vi i gang med byggeriet, så skal man have finansieringen. Og man har jo typisk en periode fra, at projektet bliver det, der hedder ready to build, så har måske en periode på 24 måneder, hvor man kan bygge projektet. Så der er ikke nogen grund til, at man sætter finansieringen på plads, før at man har ready to build. Så det er det der med hele tiden at få pengene til at mødes projekterne. Men det var måske også, jeg tror måske spørgsmålet spørger lidt på fornemmelsen derude, ikke? Altså du ved, når man, altså, om pengene er blandt investorerne til at kunne. Altså, I er rundt og snakke med investorer lige om pengene er til at kunne nå i mål med de ting, og det er vel den fornemmelse, siden I nævner det i årsregnskabet. Ja, ja, lige præcis. Og så kan man sige, vi har jo så også lagt et år til på, og det vil sige, væksten fra slut 24 til slut 25, det er jo, at vi har lagt et år mere på i en periode, hvor vi forventer, at væksten fortsætter. Så er der et spørgsmål her. Hvad er den forventede afkast på kursen i 2023? I har ikke en aktiekurs, og I har ikke guidet på den her. Jeg formoder ikke, at Det er jo et skridt væk. Ja. Det er faktisk et skridt væk fra at guide på aktiekursen, som er, at vi forventer jo stadigvæk, at det vi laver, det giver til de der 7-11% om året, men vi har ikke lavet en guidance på vores aktiekurs. Altså det er jo. Det har vi ikke. Det er vi gået væk fra. Hvor meget begrænset er de relativt underudviklede grid networks i mange af de lande, I opererer i? Jamen, der er vi jo påvirket på den led, at kigger man på nogle af vores projekter i porteføljen, så er de blevet lidt forsinket, og det er jo blandt andet fordi, at grid går lidt langsommere, end man tror, når man indgår aftalen og laver forventningerne.
Så vi har haft nogle situationer i ja, flere lande, der er både Sverige og Italien osv., hvor vi er blevet lidt forsinket i Grækenland. Men samtidig er der så også nye ting, der kommer ind, og så også nettilslutninger, som kommer før tid. Så det kan gå begge veje, sådan set. Op i tid, hvordan er det sammenlignet med andre operatører, I har benchmark på det? Altså 99,6, det lyder højt. Har I noget benchmark på, hvad branchen generelt ligger på, og hvordan I performer i forhold til det? Ja, man kan bare sige, at det kan være benchmark, vi har i hvert fald, vi kan se, det er et højt tal, og man kan sige, det er svært at komme over 100. vi mangler så kun 0,4, så vi må gå. Det kan blive helt dårligt. Nej, men man kan sige, at kigger man på solparker rundt omkring, de fleste professionelle, de er over 98%. Er man over 99%, så gør man det godt. Det er vel på det lav. Så sidste år med 99,3 og så til 99,6. Altså, det ser jo ikke ud af meget, men vi er ret stolte af det. Og det er jo blandt andet, fordi vi har haft så meget fokus på at udvikle vores eget software, der har styr på hver eneste streng af 20 paneler, på hver eneste solpark i hele Europa, hvor vi kan følge den hver kvarter, og se, om der er noget galt. Det gør jo, at den der fokus gør, at vi får fulgt meget mere op på driftsoperatøren. Så det, altså, ja, 99,6, det bliver ikke meget højere, tror jeg. Lånerenten er steget markant. Hvilken effekt har det på renteomkostninger over de kommende år, og på den valuation, I sædvanligvis opgør? Men som man kan sige, de renteomkostninger, der bliver øget, som går til vores byggeri, det giver jo på, hvad kan man sige, den værdi, vi indregner i vores regnskab af de solparker, vi opfører. Så renterne, der er forbundet med selve udviklingen og opførelse af solparkerne, den kommer ikke til at påvirke resultatet. Så det er løbende driftskredit, der er jo klart, der vil en øge rente, den vil øge renteomkostningerne. Og vores valuation, det vil jo komme til at påvirke de afkast, som vi vil bruge, når vi regner. Ja, man kan sige, at hvis du kigger på vores renteomkostninger, så har vi jo stadigvæk en meget, meget stor del, som er fast rente. Den er øget lidt, den variable del, i løbet af 2022. Hvilket blandt andet skyldes, at der var nogle parker, hvor vi ikke behøvede at putte fuld fast rente på. Så valgte vi at tage den variabel, fordi vi synes, at renten var ret høj, da vi tog det hjem. Så det er jo sådan lidt en vurdering, men grundlæggende er det jo ikke en stor renterisiko på det. Det vil sige, så er det jo mere spørgsmål om afkastkravene til investeringerne, som er interessant. Altså, hvordan værdisætter man en solpark, når renten er steget med 3% på en? Det er mere det, der er udfordrende. Og der har vi jo også, kigger man på vores portefølje, øget afkastet og afkastkravet i vores portefølje med flere procentpoint. Så det har jo justeret værdien af de operationelle aktiver lidt ned. Og det er jo klart, at falder renten tilbage, så bliver den justeret op, og stiger den yderligere, bliver den justeret lidt ned. Så er der et spørgsmål her fra LinkedIn. Kan I nævne noget altså om jeres primære, henholdsvis sekundære konkurrenter i et inflationært miljø, som geopolitisk uro i de kommende år? Jeg tænker på de primære, der er jo mange vindudviklere, men måske sekundære, er der nogen, altså er der en konkurrence til sol, er der noget, I ser ændret på, du ved, i inflationært miljø, som måske det her geopolitiske uro, som også har præget det i de kommende år, er der noget, I sådan ser anderledes på jeres forretning, end I måske gjorde før de her ting, eller understøtter, kan man sige, de her ting, der ligesom er kommet på, radaren hos mange investorer, understøtter de egentlig stadigvæk den måde, I gjorde det på, og den måde, I har opereret på lige fra start af? Ja, jamen, altså man kan sige, at vores forretningsmodel med at bygge og udvikle og bygge og drive solparker, kan vi jo se er robust i forhold til de udviklinger, der har været med inflationen osv. Men det er jo klart, kigger man på enkelte projekter, så er der også selvfølgelig nogle projekter, hvor afkastet er blevet udfordret lidt, når man bygger det. Det er klart, at når man sætter gang i byggeriet på et budget i januar 2022,
Og så kommer der en inflation og stålpriser og panelpriser, der stiger kraftigt. Jamen så altså, vi så jo i Lysabild, at vores kostpriser steg med 30% på at bygge solparken. Og det er jo klart, at det er nogle af de her ting, vi tager med os. Men vi har jo altid lavet følsomhedsanalyser på alle vores projekter, før vi sætter dem i gang. Det der jo så ramte os, det var så, at renterne steg, så det blev dyrere at finansiere. Men den anden del af ligningen, det er jo også, at elpriserne er steget. Så egentlig balanceret det, og det viser faktisk også lidt, at jamen, typisk så når renterne stiger, og inflationen stiger, så hænger det også sammen med, at elpriserne stiger lidt. Så faktisk er der sådan langsigtet en hedge. Man kan godt have enkelte projekter, hvor man kan blive udfordret, men sikkert man over sådan på det følge og det lange sigt, så er vi rigtig fortrøstningsfulde, og vi har også en situation, hvor man kan sige, forrentningen på at lave og bygge projekter er stadigvæk fornuftig. Solenergi er stadigvæk en af de billigste kilder til at lave energi overhovedet, når man sammenligner med vind og med biomasse og med alt, hvad der egentlig er på markedet. Så du ved, I har jo lavet sådan en rykning, eller I har gjort det, men I har sat mere fokus på også at starte helt i udviklingsfasen og selv bygge solparkerne, end at bare drive den. Altså du ved, er der sket et skifte der, hvor man ligesom kan sige, at er det stadigvæk de samme afkast, altså ekstra afkastforventninger, I kigger ind i fremtiden der, versus den lidt større risiko, man påtager sig ved også at være en del af udviklings- og byggeprocessen. Så der er ikke rigtig nogen ændringer i du kan sige, den strategi, I ligesom skiftede til for cirka halvanden år siden, eller udsigten til afkastene versus risikoen der, sådan som du ser det. Nej, altså jeg vil sige, faktisk er vi kun blevet bekræftet i, at det med at gå tilbage ved værdikæden er en god idé, og jeg vil sige, vi er måske blevet bekræftet i, at det er også en god idé at gå endnu længere tilbage og lave noget greenfield, fordi at man får jo sådan set reduceret sin eksponering endnu mere på den måde, og det er med til at gøre forretningen endnu mere robust. Så vi har jo også i løbet af 2022 fået vores første greenfield-projekt i Sverige underskrevet. Og det vil sige, den rejse er vi jo begyndt vi allerede på i 2021 at kigge på Greenfield, men det er bare noget, som har 5 års lead time, så derfor så tager det jo rigtig lang tid at gå den vej. Men vi er kun blevet bekræftet i, at med de markeder her, der er vi godt stillet med at være gået tilbage med det her. Så er der et spørgsmål her. Hvornår forventer I at være i mål med en cornerstone-investor? Jeg ved ikke, om du løftede lidt. Du snakkede lidt omkring 9 uger. Jeg formoder, at det var finansiering på plads. Det behøver jo ikke at være med en cornerstone-investor. Men er det sådan en tidsramme, I arbejder med forhåbentlig? Jeg ved godt, I ikke kan sige. Ja, vi tager 9 uger. Det er bare fordi, at med de planer, vi sidder lige nu, så er det på det niveau, at vi håber at have en aftale eller en afklaring. Om vi går den ene eller den anden vej. Så det er sådan rimelig slut på foråret, kan man sige. Start på sommeren. Så der er et spørgsmål her. Hvilke banker samarbejder med? Og jeg ved ikke, om I vil afsløre det her. Altså, nu er der jo lidt fokus på banksektoren, men sådan for at skabe en form for tryghed. Ja, men vi prøver at brede os ud, så vi har flere banker i spil, og hvad kan man sige, på rent bankforbindelse, der er Jyske Bank, Danske Bank og hvad hedder det, Sparkasse Kronjylland, som er dem, vi arbejder med i øjeblikket, men vi udelukker jo ikke samarbejde med nogen, hvis betingelserne er de rette. Så vi har også enkelte konti i Nordea, så det er ikke sådan, at vi har... Ja, vi har vel 30 banker eller sådan noget landet rundt omkring i hele Europa, ikke? Kigger vi i Europa, så er der mange, Så det kan der jo egentlig i hver, hvad kan man sige, land, hvor vi er aktive, ikke? Så er i hvert fald en bankforbindelse, ikke? Ja. Så går nogle af dem igen på tværs af lande, og nogle, Så der er et spørgsmål her. Hvad er forventninger til materialeomkostninger, altså indvirkningen på afkastet, altså sådan kiggende ind i 2023? Og spørgsmålet her er, solceller fra Kina, er det stadigvæk næsten eneste mulighed? Så sådan lidt omkring det her inflationære pres, I har oplevet selvfølgelig i 2022, om det er ved at være, om I ser nogle aftagende tendens, stabilisering, altså du ved, og dermed også selvfølgelig påvirkningen af afkastet, når I skal ud og bygge rigtig mange parker i år versus tidligere, og så stadigvæk om solpaneler fra Kina stadigvæk er, du ved, den dominerende faktor, når man skal købe ind på markedet her.
Ja, altså for at tage den med de kinesiske moduler, det er sådan, så cirka 98% af alle de paneler, der bliver produceret i hele verden, de kommer et eller andet sted fra Kina. Og det er en udvikling, man kigger på, og der bliver også arbejdet på den igennem brancheorganisationer. Og, altså jeg ved, i USA, der har de jo taget den politiske beslutning, at de vil have, at paneler bliver produceret i USA. Så de kommer til at støtte det med skatteforanstaltninger, som giver incitament til at producere moduler i USA. Og det kunne vi da godt håbe, at man også gjorde i Europa på et tidspunkt. Det arbejder vi med vores brancheforening omkring, men i dag, som det er, så giver det ikke mening at sige, at vi kan købe paneler andre steder i Kina. Desværre. Sådan er det. Og så lidt omkring jeres forventninger til det inflationære pres på selve, du kan sige, jeres input-omkostninger, altså ja. 2023 versus 2022, er det en smule aftagende, stabiliserende, eller er der stadigvæk et pres på det? Jamen, som jeg sagde, så i 2022, så der steg kostpriser måske med 30%, og vi har faktisk allerede set, at de er faldet væsentligt tilbage igen på at bygge solparker, så en del af det inflationære pres er taget af. Vi kan også se, at panelpriserne ser ud faktisk til at falde yderligere. De er ikke helt nede på 2021-niveau, men vores forventning er, at det går den vej. Så egentlig en fin udvikling i rentabiliteten af projekterne. Det, der selvfølgelig er jokeren i alting, det er jo elpriserne, for det er jo den anden del af ligningen. Renteudgifterne, afkastkravene. Det er det, som rykker tingene lidt rundt. Så er et spørgsmål. Forventer jeg at genintroducere aktionærernes aktie tilbagesalgsmulighed, når en cornerstone investor er på plads? Jamen, det hænger selvfølgelig meget tæt sammen med, om vi kan lave en aktiekurs. Hvis vi slutter ikke at lave en aktiekurs, fordi det er det bedste i en eller anden mellemperiode, så er det klart, så kan man ikke lave et aktietilbagekøb, fordi så sætter man jo en aktiekurs ud i markedet. Men det man så kunne lave, hvis det var, så kunne man lave en mekanisme, hvor man faciliterer handel mellem aktionærer. Vi ved jo, at der er aktionærer, der gerne vil købe flere aktier, og vi ved, at der sikkert også opstår situationer, hvor der er nogle aktionærer, der gerne vil sælge. Så det er nok et spørgsmål om, i så fald at facilitere, at der er noget handel i aktier. Så er der spørgsmålet, i jeres årsregnskab, der nævner I Repower EU, altså den her pakke. Hvordan har det ændret jeres forventninger til det kommende år, hvis det har det på nogen måder, eller er det en lidt mere langsigtet støtte til solbranchen? Det er vel mere langsigtet, ikke? Det er ikke sådan, som vi lige siger, at det påvirker sådan og sådan. Jeg vil sige, at kigger man på vores udviklingsmuligheder for nye projekter, så er det jo mere de lovgivningsmæssige ting. Det er ikke bare, hvor mange penge, der bliver allokeret. Men det er også et spørgsmål om, hvordan lovgivningen er i forhold til at udvikle elnettet og i forhold til at godkende projekter. Det betyder en del. Der er Danmark jo skudt sig selv fuldstændig i foden, fordi at man vil rigtig gerne udvikle grøn energi, og så har man indført nogle afgifter for at tilslutte sig elnettet, som vi som solparkudviklere skal betale. Og det vil sige, at man laver en netforbindelse, der holder i 100 år, og så skal vi lave en business case på 30 år, der skal finansiere det hele. Og det også skal betale det. I princippet, så burde man gøre et eller andet, så man ikke gik ned ad den vej. I alle mulige andre lande i Europa, der går man ikke den vej. Der prøver man faktisk at gøre forholdene bedre. Men i Danmark, der er landvind og sol, de bliver sådan set begrænset af nogle meget, meget dyre nettilslutningsomkostninger, som blev indført 1. januar i år. Altså, du ved, min forståelse af Repower-pakken, og den ændrer sig jo hele tiden, så du ved, men det er jo også, at man vil skubbe til landene til at få stillet, du ved, jord og muligheder at skubbe på for beslutningsprocessen. Ja. Kan I se det allerede, eller du ved, at der måske er en lidt kortere tid fra at i hele processen, ikke? Fordi det var jo noget af det, der bliver nævnt i den her pakke, ved jeg i hvert fald, som jo faktisk er det, der har manglet allermest. Altså, du ved, der er egentlig finansiering nok, der er egentlig projekter nok, men det er simpelthen, man kan ikke komme igennem med sin godkendelse. Så fornemmelsen, at man begyndt at se noget på baggrunden af, at det nu er nævnt i en pakke her, Repower EU.
Det er ikke rigtig vores fornemmelse. Altså, det er ikke rigtig slået igennem der, hvor vi kigger ned i udviklingsprocesserne. Altså, hvis vi kigger på Italien, hvor vi har en stor udviklingsportefølje, der gjorde man så det, at man sagde, nu lægger vi det hele til Rom, nogle af beslutningerne, fordi så skal det centraliseres og gøres hurtigere, men så bliver der mere koordinering, og det er ikke gået hurtigere, tværtimod. Altså, så det er sådan, og det er forskelligt, hvad man vil gøre det i hvert land. Man havde så en ting i Spanien, nu har vi ikke så meget, vi har en pakke på det følge i Spanien, men der satte man lige pludselig 2 gigawatt, man trykkede igennem og gav tilladelse til meget hurtigt. Så der sker jo noget rundt omkring, men vi har ikke mærket det konkret på vores projekter. Sådan. Nej. Jamen, så er der et afsluttende spørgsmål her. Kan investorer generelt forvente et højere afkast, nu hvor I også er frasalt som fokusområde? Ja, det var sådan set en del af vores målsætning med hele det her med at fusionere vores udviklingsselskab og vores driftsselskab. Det var, at når man også frasælger nogle solparker, så får man genereret noget likviditet til at vokse for, samtidig med, at man balancerer på det følge, så man ikke sidder med en alt for stor operationel på det følge. Det er helt klart vores forventning, at det er med til at give et godt afkast af min frasælger. Så en god gammeldags finansiel tankegang, at ved at introducere lidt porteføljeoptimering, så kan man faktisk øge afkastet uden at påtage sig større risiko. Ja, det var det sidste spørgsmål.